Jeg vågnede her til morgen med sådan en tyngsel over mig, sådan en byrde, kan man kalde det, hvor jeg tænkte, hvad er det for en sæk kartofler, der ligger ovenpå mig i dag? Altså, jeg var så glad og har det så godt, og jeg aner ikke, at jeg skulle have nogle problemer af nogen art. Men jeg har bare lyst til lige at fortælle om det nu her, lige lave en lille video her i bilen, mens jeg kører. Fordi jeg synes, det var så mærkeligt, og jeg stod op og ordnede mig og tog til at køre lige en tur. Og så da jeg begyndte at bede og ligesom spørge Gud, hvad er det, der foregår? Så kunne jeg bare mærke sådan en smerte og sådan en, det vi på kristensprog kalder en nød på en måde, sådan for mennesker, som har det svært. Mennesker lider, de har det hårdt, de er fortrykte, og så står der der i Esajas 61 eller 60, jeg tror det er 61, der står der det her med, jamen han har sendt os til at bringe glædesbud for fattige og udråbe frigivelse for fanger og altså at trøste dem, der sørger, og der står også et sted, den trøst, vi selv har fået, den kan vi trøste andre med. Og udråbe et nådeår. Altså når man tænker på, hvor vanvittigt de sidste par år har været, og hvor vildt det er nu med krig og alle mulige ting. Jamen, hvordan kan man udråbe et nådeår og være et nådeår? Jamen, det er også ordet, der hedder favør. Det er noget, der også kommer vores vej. Og det kan være et paradoks, når man siger, at mennesker har det svært, og vi kan ikke løse alles problemer, men stadigvæk, så er Guds ord det samme. Altså til den enkelte, når vi står, og vi har brug for noget, og vi råber ud til Gud, og vi kommer helt ned fra vores hjertedyb, og bare, hjælp mig Gud, hjælp mig Jesus, hjælp mig med det her. Jeg kan bare og virkelig få ligesom taget hold om det, i stedet for bare at sætte noget musik på, eller spille computerspil, eller bare gå ud af situationen, så ligesom dvæle lidt ved, jamen, hvad er det egentlig? Altså, hvor er det egentlig, skoen trykker? Hvad er det egentlig, der gør ondt? Og Jesus, han sagde det her med, jamen, jeg er ikke kommet til raske. Jeg er kommet til dem, der er syge, og dermed mente han dem, der har brug for noget. Og det blev bare så stærkt for mig, det her med, jamen, der er en løsning, der er et svar. Og jeg tænker, i dag er der bare rigtig mange, der faktisk begynder at bede og begynder at råbe til Gud. Fordi hvad har vi egentlig ellers at the end of the day? Altså, når mennesker svigter, når tingene ikke går vores vej, når mennesker ikke kan betale deres regninger, når elpriserne stiger, når alting ser ud til at gå galt og håbløst, og nogen bliver svigtet, og nogen dør, og børn dør, og der er krig, og der er frygt, og jamen, hvad skal vi gøre? Altså, vi kan jo ikke løse alle de ting på den gammeldags måde, hvor vi ikke har brug for noget. Hvor folk bare smidt Gud ud, og ligesom, nej, men det klarer vi selv, vi har ikke brug for noget. Men der er allerede ved at komme lidt mørke nu over jorden, som gør, at det vil bare blive mere intens nu, hvor mennesker, selv mennesker, der ikke synes, de havde brug for Gud, at de begynder at faktisk råbe ud. Og jeg tænkte også på lige at dele det her med ligesom, en ting er, at man ligesom kan sige, hjælp mig Gud, eller blive lidt sur på omstændighederne, eller hvad er det, hvad skal jeg gøre, eller et eller andet frustreret. Men så er der et endnu dybere skrig. Og der står et sted, hvor israelitterne i Gamle Testamente, de skreg op til Gud. Og der står, at Gud hørte det skrig. Altså helt ned fra jorden af, så hørte han det skrig. Og han kom dem til undsætning. Og jeg tror nogle gange, så har vi ligesom et skrig inde i vores bryst, inde i vores mave, indeni, som ikke rigtig kan komme ud. Og vi tænker, jamen, der er ikke nogen, der forstår det her. Der er ikke nogen, der ved, hvad det egentlig er, jeg gennemlever. Jeg kan faktisk heller ikke engang forklare det. Men jeg kan også fortælle dig, altså, at der er en, som har skabt dig, som forstår det, og som ved, hvad det er for et skrig, du har inde i dig. Og han venter egentlig bare på, at du og vi skal komme,
når der er noget, der trykker. Så ja, det er et nådeår, 2022, med krig i Europa, og alt er galt. Trusler, frygtscenarier. Jesus sagde også, jamen det skal komme. Og der er det bare, at vi skal fæstne vores blik på vores hjælper. Og har vi kommet lidt væk fra Gud, og har vi lidt på samvittigheden, eller noget, som trykker, og som vi ikke er så stolte af, eller noget, vi ikke har fortalt til nogen, noget, som bare ligger og skuer. Kom ud med det til Gud. Først kom ud med det, altså der, og så se, om det måske er noget, du skal tage videre til mennesker, eller dem, der er forurettet. Men Gud, han hører det skrig. Så jeg vil bare sådan virkelig ønske dig en virkelig skøn dag i dag, og bare med håbet om, at du og jeg og vi alle sammen faktisk må vende tilbage til vores skaber og få vores liv på plads. Jeg har været meget optaget af det her med Guds lov, og det kan jeg mærke, at det er gået meget dybere i mit liv, fordi det er sådan grimt ord lov. Altså, det er det modsatte af noget, men det er det overhovedet ikke, fordi når Guds lov kommer ind i vores hjerter, og vi ved, jamen der er noget, jeg må tage ansvar for, så kommer også benådningen. Og det er den, vi har brug for at få den her rigtige glæde ind i hjertet. Fordi nogle gange, så kan man godt mærke, altså er jeg egentlig helt rigtig glad? Jeg plejer nogle gange at sige til folk, jamen de kan ikke rigtig finde ud af, hvad er det, der er galt, eller sådan folk, jeg har snakket med. Så plejer jeg ligesom at sige til dem, jamen hvis du ikke er glad, jamen, så er der som regel noget galt. Så prøv lige at mærke efter, hvad er det egentlig, der trykker? Og så lad Gud komme til og komme ind i den smerte, eller i den sorg, eller i den synd, eller i den fortvivlelse. Så jeg ønsker dig en rigtig, rigtig god dag, og må du bare få fred med Gud og få et rigtig godt liv. Det er bare, hvad jeg ønsker dig. Ha' det rigtig godt. Hej, hej. Udråb et nådeår fra Herren. Han trøster dem, som sørgede før. Han rejser dig, når du sænker dit hoved. Giver dig festtøjet på. Dette er en ny tid, sendt til dig fra Gud. Han salvede dig med olie, for at gå med glædesbud. Tanker har du mange af, nogle er du fanget af. Men så råber jeg på frihed, for den må blive din udvej. Ingen andre magter har ret til dig.